Hvis nu vi kigger på den eksponentielle graf, så har vi fundet y0 og x0. Og så har vi så fundet et tilsvarende nyt punkt, der er dobbelt så stort som y0, 2y0. Og det har så et tilsvarende punkt hernede, x0 plus t2. Og t2, det er jo den der fordoblingsting, hvor langt vi er gået hen af x-aksen, vi skal finde ud af, som vi så kommer hen til nu. Så skal vi så til at arbejde med den der formel, der er y lig med b gange a i x. Og vi har så trukket det der punkt ud, vi havde, der hed 2y0 er lig med b gange a i x det 0 plus t i anden, eller plus t2 selvfølgelig. Og siden vi kan bruge den der potensregneregel, hvor vi sådan kan trække dem ud, så de kan stå hver for sig, så det er bare b gange a i x det 0 gange a i, eller opløftet i t2. Og siden vi allerede ved, at det der b gange a i x det er lige med y0, så kan vi bare skifte det ud, og så kalde det for y0. Og siden vi allerede har en y0 der, og der, kan vi bare slette dem. Og så har vi så 2 i lige med a opløftet i t2. Og så vil vi gerne have isoleret t2, så derfor så putter vi det hele ind i log. Men det skal vi gøre på begge sider, så det kommer til at hedde log af 2 i lige med log af a opløftet i t2. Og det giver så log 2 er lige med t2 gange log til a. Og så kan vi så isolere t2 ved at bytte om på det, så det bliver t2 er lige med log til 2 over log til a.